Det at stamme for mig er forbundet med enormt mange frustrationer. Først og fremmest over ikke at kunne snakke på den måde, man ligesom har lyst til. Jamen, stammen er for mig lidt som et isbjerg i havet. Så der er toppen, som man kan se. Ikke, altså ordene, der hakker eller ikke vil ud. Og så er der alt det usynlige under vandet. Skam, frygt og den indre kamp. Det er jo ligesom noget, som jeg i hvert fald i mange år og stadigvæk gør, ligesom prøver at gemme væk. Så når det så ikke lykkes, så kan det godt være enormt frustrerende. Det kan give mig en høj puls. Jeg kan begynde at svede. Det kan føles som om, at tankerne de farer rundt i mit hoved med motorvejshastighed. Jeg bliver varm i kroppen og altså sådan varm i ansigtet også. Og jeg tror måske egentlig også, at jeg sådan lidt rødmer, selvom man måske ikke sådan tydeligt kan se det på mig. Jeg spænder op i kroppen, presser ordet ud, eller prøver at finde små smutveje i sproget. Jeg tror egentlig, at jeg går sådan lidt i panik, når det er, at jeg stammer, eller også efter, at jeg har stammet. Fordi jeg tænker, hov, hvad var det lige, og hvordan reagerer den anden lige på det, der lige skete der. Og det tror jeg, mange kan ikke genkende til, at det er pinligt at føle, at der er noget, man ikke har styr på, altså noget, man ikke har kontrol over.